Rumstationen har kun 6 sovekabiner, men under Andreas' ophold er der 9 astronauter ombord. Men heldigvis gør vægtløsheden det let at finde en plads. Det viste sig så bare helt tilfældigt, at der var et område på loftet, hvor der ikke var noget grej, og hvor der var mere eller mindre fladt, og jeg kunne sætte min sovepose fast. Og når jeg så har færdig med min arbejdsdag, ja, så kan jeg slukke lyset, og så kan jeg så ellers bare lave en koldbøtte, og så kan jeg lægge mig til at sove her